Vælg Isabella Villa fra menuen. Vælg herefter hvilken model du ønsker. Her kan du se en kort introduktion til Isabella Villa og se billeder. Herunder vælger du hvilke moduler du ønsker til dit telt. Moduler markeres enten ved at trykke på dem, eller ved at vælge dem fra rullemenuen. Du kan også vælge ekstra udstyr eller tilbehør. Dette kan også gøres fra separat menupunkt på et senere tidspunkt. Når du er tilfreds med dine valg, trykker du Læg i kurven. Her kan du se, hvilket Isabella Villa du har valgt, og hvilke sektioner og moduler du har valgt. Ønsker du tilbehør, kan du trykke på tilbehør i menuen, vælge tilbehøret fra listen og lægge det i kurven. Herefter er du klar til at gå til bestilling. Felterne udfyldes med navn og adressen. Du vælger, om du vil betale med betalingskort eller via bankoverførsel. Husk at læse handelsbetingelserne. Når du har accepteret handelsbetingelserne, kan du fortsætte til betaling.